Hvad er det, Vilma? Hvad er der dernede? Det er fisk. Ej, fang en. Må jeg se. Ja, der er en lille fisk der. Så prøv at sætte den op til de andre her. Det kan jeg ikke. Og så bare vend nettet om. Vend det om. Sådan. Rigtig mange fisk, du har fanget, ikke også? Ja. Du er så dygtig. Der kommer de. De er der. Gjorde du? Var der en? Så prøv at holde nettet ned igen.